Ej, YouTube. Og velkommen. Det er YouTube, og velkommen. Det er fandme rigtigt nok. Det er en lille go-to-blog, det her. Med skolen, det er Dan. Dan. Fryser du? Ja, fryser. Grund i den her. Og der og der går nogen deroppe, og nu kører Tobias, det måtte han ikke. Jeg filmer med Instagram, har der bagpå. Det er mega fint. Det er Instagram, har. Så er der bagpå, mega fint. Og så er der mega meget flis der. Flis? Flis, og der er mere flis der, og der. Så der var en anden træ der, men så kunne du røre ned nu. Jeg synes nok, at det går med at filme mig. Får man starte en ny serie op på min kanal med Random Class Generator fra en hjemmeside. Det er meget klogere og random weapon. Ja, men det kan også være, at du kan random weapon, det ved jeg ikke. Det kan jeg da ikke. Hurra! Men det kan du også starte med. Ses. Og igen. Jeg går stadigvæk rundt i skoven. Vi er ikke. Jeg skal lige have op den her. Jeg er stadig med. Hvad? Jeg er stadig med. Et andet er stadig med, og så går der to der, og så er en, der kører videre der. Som hedder Tobias, synes jeg. Altså, den video her, ved jeg ikke. Og det er altså en vlog med Mads i skoven. Mads i skoven vlog. Og der står nogle dørne, og det er min klasse, der står nogle her. Vi ses. Ja, skete en fejl. Eller, optaget en før, skete en fejl. Som du lyder her forfra. Det er lykke til mig. Vi siger tillykke til Dan, han har fødselsdag på lørdag, er det? 12. oktober. 12. oktober, jeg har fødselsdag om 30 dage, tror jeg, jeg ved det ikke. Men når du i november, er det ikke den 17. eller sådan noget? 20. 30 dage. Ja. Jo, fordi der var en måned i går. Det kan ikke passe. Det er ikke, om måneden er på 20 dage eller 40 dage eller... 20 dage, det er lige under det her. Ja, 40 dage. Vi er i en skov. Hvad? Fedt. Det er, der går og går. Ej. Vi går og filmer her. Yes. Vi går og filmer her, ikke også? Vi vil aldrig komme ind der. Kan ikke gå ind for en linse? Linsen? Nå, linsen. Og det nummer, der i baggrunden, hedder Noah, hvis jeg... Hold kæft for helvede. Du kunne ikke lægge det på i det første stykke. Hvad er den lige præcis i fjerde? Sådan der, når du siger det. Kluk! Men jeg kan ikke huske, hvem der har lavet til Nova. Jeg kan ikke huske, hvem der har lavet Nova. Han lyver, han lyver. Der er der ikke noget. Vær, shake that. Ej, hvor befalt. Men det er vist det for den vlog her, tror jeg. Så kommer der bare mere på. Men så ses vi på YouTube. Adios. Jeg er hjemme fra gåturen. Så kom jeg for et par timer siden, så skulle vi op på skolen igen og se en film, og så blev vi fri efter det. Og nu er jeg kommet hjem og lidt pis der, og det var egentlig det for den gåtur-vlog for den her gang. Så nu tror jeg ikke... Så... Det er en af det. Mere har jeg ikke at sige. Så nu er der en ting tilbage at sige. Vi ses i YouTube. Adios.